Og nu starter han. Alias kultivatoren, eller farmer T, eller havevogteren, eller kaptajn Platomate, alias tomatmanden! Du skylder mig en chokorulle. Ja, han snakker vel egentlig ret meget. Hov, hvor blev hun af? Hvor mange gange skal vi forklare det for dig? Det er ikke tegneserier. Der er hun! Hun løber så hurtigt! Virkelig? For jeg synes virkelig, de ligner tegneserier. Nå, vi foretrækker at kalde dem manga! Ninja-børn! Hvor er Justus? Justus! Justus? Ninja-børn, hvis I nogensinde vil kunne tale igen, så giv mig en chokorulle! Paloma! Vi er nødt til at stoppe hende! Hun kan ikke være noget ret langt! Flyt dig så, stump! Nå, jamen hej! Jeg er bare på vej med mit slik! Bøf, kammerat! Æd den her, du skylder mig en chokorulle! Ej, stakkels Bobby-dreng! Hej, min ven! Ej! Hun har blæst hans mund helt af! Tal til mig, Bobby! Det er slut, JP! Nej! Han er færdig! Han skal råbe op om sit slik! Paloma, hvorfor bøffer du alle de her børn? Hvad har de nogensinde gjort dig? De ignorerede mig, Craig. I et år gik de bare forbi mig. De ignorerede mig, imens de nemt kunne have befriet mig. Men jeg ser dem. Jeg lytter. Jeg lærer deres mønstre. Hvordan de tænker, hvordan de leger. Og snart vil jeg blive helt stille. Bortset fra lyden af min latter. Haha! Ha-hi! Hu-hu-hu! Ha-ha! Det var et mærkeligt grin. Nej! Åh nej! Det ser ud til, at alle er blevet bøffet. Og Kit har ikke flere chokoruller. Så er det godt. Jeg har fået nok af det her. Craig, vent. Paloma! Mine venner, har I lyst til en chokorulle? Nej, du skal stoppe den her bøfmassakre. Der har aldrig været så stille omkring bækken. Selv de børn, der er blevet befriet, er bange for at snakke, fordi de er bange for, at du bøffer dem igen. Jamen, så ved de, hvordan jeg havde det. Kald det bare gengæld. Jeg aner ikke, hvad det ord betyder! Ikke mere snak. Du vil tydeligvis ikke komme til fornuft. PVC! Kip! Biff! Nej, så er det nok! Paloma, du er nødt til at stoppe det her! Det her er et sted, hvor alle skal have lov til at lege, og når du bøffer os, så stopper du os alle sammen for at have det sjovt! Og hvad? Hvordan gør du det der? Hvordan ved du, hvad jeg skal til at sige? Ha ha ha! Åh, Craig. Så forudsigelig. Craig! I skylder mig en chokorulle. Hvad med dig, sjov dreng? Har du noget, du vil sige? Hvad skal vi gøre nu, hvor Paloma har bøffet alle? Det kan vi godt, men de ældste er også blevet bøffet. Ja, jeg ved det. Måske er det blevet dragernes ære, før alle kan tale igen. Vil du have mig til at bøffe Paloma? Hvordan skal jeg på nogen måde kunne hamle op mod hende? Alle i byen er blevet bøffet, fordi de er forudsigelige, men der er aldrig nogen, der kan regne ud, hvad jeg vil sige. Ja, okay. Jeg prøver. Hey, jeg kan godt høre jer. Kan man slet ikke lukke hans mund? Vi kan forhekse ham. Men hvordan kan vi vide, hvad han har tænkt sig at sige? Ja, det hele er bare kedeligt, indtil han siger Titans Go. Straks tilbage. Alarm! Vi dykker ned i triglyceriderne senere. Titans Go! Titan! Åh, hvad? Du blev forhekset, stop! Ikke nogen talen. Du er det for hekset. Husk nu, du må ikke bryde for hekselsen på grund af konsekvenserne. Konsekvenserne. Hvad er det, du siger? Skal vi sige dit navn?
Okay. Raleigh er hovedstaden i North Carolina. Prøver er ikke velkomne i tårnet. Robinson Crusoe er en klassisk roman. Hvad siger du? Jeg forstår det ikke. Jo, jeg tror, jeg ved, hvad han siger. Se her. Titans, i dag vil jeg bruge bla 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 bla, for at få jer til at forstå bla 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 bla. Hey, glem nu ikke konsekvenserne. Jeg er lige glad med konsekvenserne. Du brød for hekselsen. Og hvad så? Hvad er det værste, der kan ske? Det slår mig på skulderen. Nej, skylder jeg nu en sodavand? Nej, mand. Konsekvenserne. Konsekvenserne. Hold op med at sige konsekvenser. Hans stemme er væk, jo! Jeg sagde det. Konsekvenser. Har vennen Robin mistet evnen til at sætte ord på tankerne for evigt? Ja, og selvom vi siger hans navn nu, får han ikke stemmen tilbage. Det er den bedste dag i mit liv! Jeg elsker bare det her. Ikke flere kedelige taler. Ikke nogen af råbene. Hey, jeg tror, han prøver at sige noget. Det er synd, han ikke kan. Han skulle have respekteret for hekselsen. Han må finde en anden måde at kommunikere på. Han er ikke med musikken. Han danser de forbudte trin. Tænk, at de hofter rummer så mange rytmer. Giver mig myrekrybene. Hvorfor gør du det her, mand? Det er jo pinligt for alle. Vent lidt, jo. Jeg tror, han prøver at kommunikere ligesom bierne. De taler med deres dans. Tror vennen Robin, at han er bien? Han er ikke en bi. Det ved jeg godt, ikke? Vi aner ikke, hvad du vil os, mester. Du er ikke særlig god til at danse. Hvad laver han nu? Jeg tror, han prøver at kommunikere via det internationale sprog for kærlighed. Jeg er bange for, at han ikke taler det flydende kærlighedssprog. Jo, hvem har inviteret Don Juan DeMarco? Robin brød for hekselsen, og det er konsekvensen. Tak, spids. Gid, jeg kunne hjælpe. Men jeg kan jo ikke bo i din mave og tale for dig. Har du lige spist Birdarang? Ja, der er altså pænt ulækkert herinde. Stakkels lille Birdarang. Er det ikke det modsatte af at lære den alternative kommunikationsmetode? Glem det, Vås. Vi må holde sammen nu og finde min makkers stemme, før han spiser mere fisk. Hvor støver vi hans rustne røst op? Du er tabt ved at spille for hekse, så det er vel Jinx, der har den. Tror du? Ja. Det er dumt. Ja, yeah, det er det ukreative. Men det giver vel mening, jo. Yeah. Det er det, det er det, det er det, det er det. Titan, giggede, giggede, go!